Skål på det. Okay, nu er vi kommet ud på vores location. Ja, hvis nogen er højere end dig, så fungerer det ikke. Nej. Vi er ikke godt nok. Hvad sker der nu? Skal det, at Emilia, hun... Jeg har ikke ødelagt noget. Jeg har ikke engang sagt noget. Hun har muligvis ødelagt et meget, meget dyrt kamera. Det er i hvert fald, vi har været. Til. Hvad er det? Hvad ser det sådan ud? Fordi den bruger mange kræfter på at fokusere på dit klamme ansigt. Okay, så vi er nået til det spændende time of the day, hvor vi kommer prøve at lave en AI-video. Ja, det er nu, hvor vi faktisk virkelig skal arbejde. Bitch!